her, det er vores Ask Me video, og ja, den kommer nu. Vores første spørgsmål det er fra Sebastian Siler. Hvad synes I om mig, både personlighed og udseende? Altså, sidst jeg så det, der var vi sådan ikke særlig gamle, tror jeg. Ja. Men du virker flink nok. Altså, ja, jeg kender dig ikke, men du virker flink. Det andet spørgsmål det er fra Nino Grundal. Er jeg pæn? Du er okay? Ja, du er pæn. Er jeg sød? Ja. Nogle gange. Bortset lige fra, når du... Ja, lang historie. Udseende fra 1 til 10? 8. Ja. Hvor høj er I? Men altså, hun er 1,65 eller sådan noget, og jeg er nok mellem 1,69 til 1,72. Men det var sådan hvad synes I om mig? Altså, du er en okay flink dreng, der går i min klasse. Du er min sidemakker, og ja. Altså, du er en rigtig sød dreng, og du går i min klasse, og så er du flot. Ja. Hvem kan I lide? Ikke nogen. Ja, bare videre. Emilie Førgaard. Hvad synes I om mig? Altså, du er rigtig, rigtig, rigtig dejlig, og jeg skriver stadig rigtig, rigtig meget med dig. Vi har været sammen sådan rimelig mange gange. Og du er rigtig køn og sød, og jeg elsker dig. Altså, Emilie, jeg har været sammen med dig et par gange. Du virker rigtig sød, og så er du også flot. Ja. Hvor køn er jeg fra 1 til 10? 7-8, ikke? Jo. Louise Hansen, hvad synes jeg om mig? Altså, du stopper. Altså, Louise, du er en rigtig sød pige, og så er du en rigtig, rigtig, rigtig flot pige. Og ja, du virker rigtig flink og sådan noget. Ja, jeg synes også, altså i starten, så skrev vi ikke så meget sammen. Vi skrev bare sådan, ja. Og så skete der sådan noget, og så begyndte vi så at skrive rigtig meget sammen. Og så, ja, du er rigtig sød og virkelig, virkelig, virkelig køn. Og så går du på vores skole. Ja. Næste spørgsmål. Det er fra Chanel. Hvad synes jeg om mig? Altså, du er min gamle, tætteste veninde. Og du er rigtig sød og køn. Og ja, vi har ikke sådan rigtig været sammen. Altså Chanel, vi plejede at være rigtig meget sammen. Og altså, vi var rigtig gode veninder og sådan noget. Og så flyttede du jo til skole. Og så, så har vi ikke snakket så meget sammen, men vi skriver, og undskyld med den der mobilepisode, altså det der med sms, ikke også? Men det var fordi, at jeg sad og snakkede med nogen over Skype over mobilen, og altså min telefon gik bare i spas, og jeg gik i spas og sådan noget. Så, ja, undskyld. Bettina Hansen, hvad synes jeg om mig? Okay, Bettina, du går i min klasse, og du er virkelig en dejlig pige, du er rigtig sød, og du er også køn, og ja, du er sådan, for det meste rimelig glad, og du hjælper bare altid, hvis man er ked af det, eller har nogle problemer. Altså, min Gibi. Du er jo min Gibi, som er dejlig, flot, sød. Alle de der ting, fordi du er min Gibi, ikke også? Ja. Næste spørgsmål, det er fra Giselle, et eller andet, Chanel, et eller andet, deromkring. Hendes familie. Hvad synes I om mig? Altså, du er okay køn, og du er sød, og ja. Altså, jeg kender dig ikke personligt, men du er flot, og så er du sød. Eller, ud fra hvad jeg kender dig fra, ikke også? Men, ja. Og så næste, det er Julie Christensen, og hun spørger, hvad vi synes om hende. Altså, jeg synes, at du er min gamle anden bedste veninde, og du er rigtig sød, og virkelig, virkelig, virkelig køn. Og vi har været sammen en gang før, det var vi var ude at stå på rulleskøjter. Det var rimelig sjovt. Ellers har jeg ikke sådan rigtig været sammen med dig. Altså, Julie, du er en rigtig dejlig pige, og jeg har været sammen med dig okay mange gange. Altså, du er virkelig sød og alt det der, og du er altid sådan imødekommende, altså, så du er altid sådan, krammer en og sådan, hej, og bla bla bla, ikke også? Og det er jo rigtig dejligt, fordi du er altid dejlig. Og så er du rigtig, rigtig, rigtig flot. Ja. Yeah. Næste spørgsmål, det er fra Sean Pierre. Sean Pierre. Undskyld, hvis I udtaler det forkert. Ja. Er JP ikke fucking lækker? Det ved jeg ikke, for jeg kender dig ikke, har aldrig set dig, aner ikke, hvem du er. Det synes jeg. Hun synes, jeg er lidt lækker. Tak, gør jeg. Og hvordan går det? Det går godt. Det går rigtig godt. Hvad med dig? Det kan du så svare i kommentaren. Ja, tak. Næste spørgsmål, det er fra Katrine Norlander. Hvad synes jeg om mig? Norlander.
Vi skriver rigtig meget sammen. Eller vi har i hvert fald gjort, jeg ved ikke. Vi skriver lidt sammen nu. Og du er rigtig, rigtig sød og virkelig, virkelig, virkelig køn. Og du har gået på vores skole. Flytter du så? Ja, jeg ser dig nogle gange, når du cykler til skole om morgenen sammen med Maria. Altså, jeg siger det samme. Ja. Ja. Hvor pæn er jeg fra 1 til 10? Nok 8-9. Ja. Er I forelsket? Nej. Rebecca Denker Schultz. Hvad synes jeg om mig? Du er rigtig, rigtig sød og nuttet og lille, og du er rigtig dejlig og køn, og ja, jeg skriver sådan okay meget sammen med dig, eller har i hvert fald gjort. Til mig? Ja. Ja, Rebecca, du er en rigtig dejlig pige, og du er rigtig sød, og du er virkelig, virkelig nuttet. Altså, helt seriøst. Sådan lige... men du er rigtig dejlig, og du er sød, og du er flot. Ja. Mit udseende, stil, personlighed fra 1 til 10. Altså, sat sammen er det vi nok... ved ikke helt om, hvad du mener, om det er hver for sig eller hvad, men vi har bare taget det som, at det er til sammen. Men så har vi så sagt 9-10. Ja, de der 9-10, fordi nu kender vi jo det ikke sådan helt personligt, men du er rigtig dejlig og og sådan du noget. har en god stil. Ja. Jeres bedste veninde, det er Amanda Høgh. Det er min mave, Chelsea. Hold op. Det var min mave, Chelsea. Min bedste veninde, det er Amanda Høgh. Og min er Kimi Jensen. Jeres bedste ven, jeg har ikke nogen bedste ven. Det er Sebastian. Jeres yndlingssang, aner det ikke. Der er så mange. Det er sådan et svært spørgsmål, det der. Jeres livret, ved jeg ikke. Det ved jeg ikke. Er I forelsket, hvis ja, i hvem? Jeg er ikke forelsket, nej. Det vil jeg aldrig kunne få at sige, og man ved. Ingen ved, om jeg er forelsket. Nej. Og så har hun skrevet, hey, knus piger. I lige måde. Eller knus igen, hedder det. Så er det Amanda Høgh. Hvad synes jeg om mig? Altså, du er min bedste veninde. Du er sød, køn, dejlig. Så har du sådan en nuttet næse, og du har store blå øjne og store dejlige læber. Og du har rigtig flot hår, og du er dejlig, og jeg elsker dig. Og ja, du er bare alt det gode. Panda! Du er lidt, måske sådan lidt uklog nogle gange. Du burde ikke snakke, Monique. Hun siger nogen mere. Ja. Nej, det gør hun ikke. Panda! Du er min lille panda. Jeg elsker dig. Du er dejlig, du er smuk, du er alt det der. Du er lige sådan, alle drenge vil haps efter. Haps? Men helt seriøst. Du er rigtig dejlig, og jeg elsker dig. Og du er altid dejlig. Du er altid dejlig at være sammen med, og man har det altid sjovt. Altså, ud fra hvad jeg ved. Og nogle gange meget sjældent, at vi er uvenner. Ja, altså jeg bliver nogle gange irriteret på det, fordi at du... Ja. Vi finder hurtigt ud af det sammen, fordi så begynder du at grine over et eller andet, eller siger noget dumt, og så kan jeg ikke være sur. Ja, det kan jeg. Man kan ikke være sur på Panda, fordi at du gør Panda. et eller andet dumt, og så står man... Mit udseende fra 1 til 10. 10. 10. Du kan ikke gøre det. Nej. Hvad fik I i julegave? Altså, jeg har fået rigtig mange ting. Jeg har fået tøj, og alle mulige One Direction ting, og penge, og alle mulige forskellige ting. Ja, det samme. Rikke Jensen, hvad synes jeg om mig? Altså, vi har gået i klasse sammen i 2. klasse, eller sådan noget, så flyttede du, uden der var nogen, der vidste det. Jeg ved ikke helt hvorfor, men jeg ved ikke for at vide, at du skulle flytte skole. Og så kom du så ikke i skole i rigtig lang tid. Det er klart, du flyttede. Og så... Hvad? Jeg skulle da ikke komme flytte. Og så, vi har været rigtig gode veninder engang, og vi var rigtig meget sammen. Og du er rigtig sød, eller sådan, du var i hvert fald, jeg ved ikke, om du er blevet sådan mere usød, men du er køn i hvert fald. Jeg ved bare, at du går med parallelklasse, og jeg har ikke været sammen med dig. Jeg tror heller ikke, jeg har snakket med dig. Og det er ikke for virke eller noget, men jeg kender dig ikke. Og Chanel spørger så, hvad for nogle julegaver fik I? Det har vi lige svaret på. Ja. Og er I glade? Ja. Yeah. Yeah! Vi er altid glade. Nej, ikke altid. Chelsea, hvad synes I om hinanden? Jeg starter. Chelsea, hun er min anden bedste veninde, og hun er bare så ulækker. Ej, det er bare for sjovt, Chelsea. Hun er rigtig, rigtig lækker og sød og dejlig, og jeg elsker hende rigtig, rigtig meget. Og vi har været uvenner ualmindeligt mange gange, men vi er også blevet gode venner hurtigt igen. Med mindre vi sådan bliver ved med, fordi vi begge to vi godt lide at bære den af. Og så, hvad betyder det? at den sådan bliver ved. Nå. Og så holder det sådan, ja. Og så er der så en, der bliver nødt til at Stop det. Stop. Nej, fordi at du bliver ved. Du sådan, ja. Og vi har rigtig, rigtig mange minder, og vi er stort set sammen hver dag. Ja.
Ja, altså Monique. Monique, altså du er min anden bedste veninde, og så alt det der, det samme. Og du er bare dejlig. Ja. Så spørger Rikke Jensen, hvor kender I hinanden fra? Klassen skulle. Ja, altså jeg startede Nej, hendes det klasse. var faktisk ikke. Nej, fordi du kom til fastelavn Nå ja, med din bror. altså mig og min storebror, Tjessi, hun var lige flyttet herover. Og så var mig og min storebror så ude og gå fastelavn. Lige meget hvad vi var klædt ud så. Og så kommer Chelseas mor og alle mulige drenge og hende ud og åbner. Og så står vi så der og spørger om fastelavn. Og så nogle måneder efter skulle jeg så starte i hendes klasse, og det synes jeg også var rigtig pinligt, fordi jeg havde været hjemme på hende og gået fastelavn. Men ja, der startede vi med at kende hinanden. Altså rigtigt, det var nok i klassen. Men altså, på den måde, vi kendte hinanden, det var ikke... Vi var ikke sådan gode veninder, vi var sådan mere sådan, oh my god. Men vi holdt sådan på afstand, jeg ved ikke helt hvorfor. Men så er de der 4. og 5. klasse, så blev vi rigtig gode det, veninder. fordi Chelsea, da jeg kom ind i klassen, så sad hun sådan der, og hun gad ikke sige hej til mig. Hun sad bare der med sin rottehale og spillede sådan en rigtig dronning. Rigtigt. Ja, det kan jeg ikke. Det kan jeg bare ikke se. Nej, det kan jeg så. Emilie, Søndermand. Hvad synes I om mig? Altså, du har nogle virkelig, virkelig, virkelig flotte øjenvipper. Og du er køn, og du er sød. Og altså, jeg tror i hvert fald, du er sød. Jeg er sådan sammen med dig over i klubben. Jeg har set dig mange gange. Ja. Du er køn og sød. Du har de sygeste øjenvipper. Det er virkelig vildt. De er så flotte, fanatiske, fantastiske. Der er også noget, der hedder fanatisk. Der er ikke noget, der hedder fanatisk. Jo, ja. Okay. Og du er virkelig sådan fantastisk. Ja, jeg har været sammen med dig, så er du rigtig sød. Fantastisk. Jamen, dine øjenvipper er fantastiske, og hun er også fantastisk flot. Og du har rigtig flot hår også. Ja, det har du. Det er rigtigt. Hende igen, mit udseende fra 1 til 10, det er nok 8-9. Ja. Jo, fordi dine øjenvipper og hår. Ja. Jeres yndlingssang, ved jeg ikke. Det ved jeg ikke. Mange. Beskriv jeres drømmefyr. Og du skal ikke komme med den forklaring igen. Altså, det kan jeg ikke sådan rigtigt, fordi det er bare sådan, ja, jeg ved ikke rigtig, hvad min drømmefyr er. Ja, altså, man møder bare sin drømmefyr, så ved man, det er min drømmefyr. Ja. Din personlighed fra 1 til 10. Altså, jeg har sådan, ikke sådan, eller jo, jeg skrev faktisk på et tidspunkt med dig lidt. Og så har jeg set dig, eller mødt dig i klubben og snakket med dig derovre. Det er nok 6-7 stykker. Ja. 6. Så er det Emilia Mortensen. Hvad synes I om mig? Emilia, vi har været bedste veninder, og det var vi i sådan cirka 1 år, tror jeg. Du er rigtig sød og køn, og vi har rigtig, rigtig, rigtig mange minder, og vi har været uvenner rigtig mange gange. Men vi er så også blevet gode venner igen, og vi har altså sådan holdt sammen, hvis man kan sige det sådan. Og ja. Altså, jeg siger det samme, eller vi har ikke været bedste veninder, men altså, du er virkelig dejlig, og du er flot, og vi har så mange nedture, opture og nedture, men altså, vi har altid fundet ud af det igen, og du er bare dejlig, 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 og smuk, smuk, smuk. Ja. Og du har nogle rigtig flotte blå øjne. Ja, virkelig flot. Især når man er ude i solen, så er de sådan helt lysblå. Sådan helt. Ja. Bedøm dit udseende fra 1 til 10. 10. 10. Hvad fik I i julegave? Har vi svaret på? Der er vi så på. Er I forelsket? Har vi også svaret på, men nej. Stine Vennike. Vennike. Hvordan blev I gode veninder? Har vi ikke svaret på det? Jo, altså det sagde vi sådan lidt før, men vi var ikke rigtig gode veninder i starten, fordi jeg startede i hendes klasse i 3. og der var vi ikke sådan rigtig gode veninder, fordi hun var sådan lidt, hun gad ikke rigtig sige hej og sådan noget. Men så... Tag bitchy, mand. Ja, det var det. Kig på nu, jeg er bare sådan sød en. Men så blev vi så gode veninder i 4. og så, ja, nu er vi så bare en bedste veninder altid sammen. Og, ja. Hvor pæn er jeg fra en skala fra 1 til 10? Jeg kender dig ikke. 7. Hvad kan I lide ved jer selv? Mit hår. Julie. Jeg kan finde at sige det efternavn. Chic. Ja, chic. Hvad fik I julegave? Det har vi også svaret på.
Men det her, det var vores Ask Me. Og ja, hej. Fortsat en god aften. Og